Hej alle sammen, og velkommen til den her video. Jeg ved godt, jeg ikke har lagt nogen videoer på min kanal sådan rigtig lige her for nyligt, men det er sådan set, fordi jeg er alene hjemme. Det lyder måske lidt underligt. Det lyder ikke som nogen grund til, at jeg ikke kan lægge nogen videoer ud, men man kan lave en hel masse ting, når man er alene hjemme, og jeg har besluttet mig at slappe af, se nogle ting i fjernsynet og sådan noget. Ja, få set nogle YouTube-videoer af dem, jeg subscriber og sådan noget, så... Ja, jeg får lavet en hel masse ting, men først og fremmest så vil jeg gerne lige spørge jer om en ting, fordi jeg skal have lavet noget aftensmad her nu her om 4 timer eller sådan noget. Det finder jeg lige ud af. Men jeg skal lige finde ud af, fordi jeg har kold skål, og det kan jeg tage. Jeg kan tage noget yoghurt af det også. Udover det, så har jeg noget... Et eller andet haløjse her. Noget kød regner jeg med der. Det ser rigtig godt ud faktisk. Jeg ved ikke, hvad det er. Det er min hund. Den kan lige lave lyde. Udover det, så kan vi lige gå herud. Ja, så skal vi lige ud i fryseren her. Jeg har noget oksekød i strimler i fryseren. Der er nogle pølsehorn. Jeg vil sige lyde, Lotte. Det er irriterende. Det hedder min hund, forresten. Men... så har jeg nogle fiskefiléer. Lotte, stop. Det er irriterende. Jeg har fiskefiléer, og så har jeg nogle bøffer og alt sådan noget. Ja. Kom her, Lotte, se. Se. Ja, ja, nej, se. Er det spændende? Nej, ikke rigtigt. Nå, men jeg skal finde ud af, hvad jeg skal lave, og af de ting, I lige har hørt, hvad skal jeg så gøre? Jeg ved ikke rigtigt, om jeg har mange andre ting at lave. Men ja, jeg har også, så er der et andet spørgsmål. Skal jeg tage Coca-Cola eller Coca-Cola Zero? Skal jeg prøve bare almindelig Coca-Cola, eller skal jeg tage en Coca-Cola Zero? Det er også et spørgsmål. Kom ind med nogle forslag til, hvad jeg kan lægge ud andet end gameplay, fordi jeg har ikke rigtig så meget spil. Halløjse, har jeg ikke så meget lyst til at spille lige nu. Udover det, så ja, så ved jeg ikke rigtig, hvad jeg skal lave. Men ja, det er sådan set en lidt underlig video, jeg laver her, men jeg ved det godt. Det er bare for at forklare, hvorfor jeg ikke har lagt noget ud. Og jeg går lidt rundt og forvirret. Jeg ved ikke rigtig, hvad jeg skal lave. Jeg har en kakao her. Der er ikke så meget i. Der er faktisk ikke noget i. Ja, det er svært at lave videoer, når man også sådan noget i sit hår. Jeg har ikke rigtig orket at sætte mit hår. Jeg er helt alene hjemme, og det er hele weekenden, og har været det siden torsdag. Så ja, jeg har lige masse ting at lave. Men ja, vi kan faktisk lige gå op og se, hvad jeg har lavet. Hvis vi lige går ovenpå. Det er meget spændende, det her. Ja. Yeah. Jeg cutter ikke det her, fordi jeg optager det direkte på mobil. Så. Ja, jeg ved heller ikke, hvordan lydkvaliteten er, men det finder jeg. Prøv at se her. Jeg sidder her. Med chips og dyne. Og hvis vi sidder sådan her, som jeg gør. Ja, jeg sidder og ser noget Dogem. Hans World Tour episode 7. Jeg ved ikke, om jeg kan få linket ned i beskrivelsen, men så kan I vel godt finde den selv. Ja, det er sådan, jeg sidder. Og ja, sådan ser det ud. Godt nok. Her har jeg siddet i stuen. I nogenlunde hele weekenden, indtil videre. Prøv lige at dreje lidt hurtigt rundt her. Ej. Det hjælper ikke så meget. Men ja, jeg fik kold skål i går, og det er derfor, at når jeg stod nede i køleskabet, der for låg ned. Vi plejer at lægge den ned, når de ikke er åbne. Så jeg åbnede den i går og spiste noget af det. Det ligger faktisk stadig her. Det er lidt ulækkert. Ja. Men ja, skriv jeres forslag til, hvad jeg kan spise. Eventuelt nogle forslag til, hvad jeg kan gå ned og købe. Jeg har stadig 4 timer til at gå ned og købe noget, hvis jeg skal have noget mad nede fra brugsen. Ja, skriv nogle forslag til, hvad jeg kan lave. Det skal ikke være noget ulækkert, fordi jeg er sådan lidt sulten lige nu. Ja, jeg regner med at tage en cola, for jeg er lidt tørstig og sådan noget. Men alligevel, det er sådan set grunden til, at jeg ikke lægger videoer ud lige i øjeblikket. Der kommer nogle videoer ud mandag, regner jeg med. Og så kommer der også måske en video i morgen, jeg ved ikke helt. Men gaming-videoer kommer der ikke lige den her uge, desværre. Jeg ved det godt. Der er mange af jer, der måske sidder og tænker lidt, åh, vi vil gerne have en episode af dit Let's Play ud, men ja, det kommer der altså ikke. Ja. Afslapning, det er det, der står på.
Så jeg håber, det er okay. Og indtil næste video. Vi ses alle sammen. Hej hej.